Hej i dag, der vil jeg gerne lave en video sammen med ATXG. I dag der skal vi lave en video, hvor vi går rundt og siger til folk, om de vil have sådan lidt fra 1 til 5 og det. Så ja, vil du sige noget, ATXG? Nej. Jeg skal bare gå i gang med det. Okay, vil du gerne være med i en YouTube-video? Hvorfor da? Fordi vi laver sådan noget, hvor du kan vinde lidt gear det. Ja, kom med det. Okay, det er 1 til 5. Og vi tænker lige på et tal. Nej, hvorfor et tal? 2. Vent lige. Okay, Jamen, vi har et tal nu. Vi tænker lige på et tal. Jeg har et tal nu. 2 næv. Mellem 1 og 5. Ja. 1 og 5. Hørte du ikke lige mig snakke? Eller dig Jeg snakke? siger 2. Okay, du vandt. Bare kom med i bacon. Nej. Jeg tager lige gear på, så vi ikke dør. Okay, bare kom med. Jamen, Ja. Jamen, skal du ikke slash broen, så du ikke dør? Kom lige her. Kom her, så du ikke dør. jamen. Okay. Der er din lidt. Stilo. Skal jeg Kunne du godt tænke dig at være med i en YouTube-video? Hvor du kan vinde noget? Det kan jeg godt. Du skal sige et tal mellem 1 og 5, som vi tænker på, og hvis du gætter tal rigtigt, så får du et let gear. Var det noget, du kunne være interesseret i? Yep. Vi skal lige tænke på et tal jeg først. tænker lige på et tal. Okay. Jeg må også være med i en YouTube-video. 5. Ja, okay, Jamen, vi har, det er Sig et tal mellem 1 og 5. 4. Fuck, det var tæt på. Hørte du reglerne før? Ja. Vi tænker lige på et tal. Skund. Er vi enige om det er 1? Tal til 1 til 5. ja. Sig et tal til 1 til 5. Okay, 3. Fuck, det var også forkert. 1. Yep. Ja, så var det. 1 igen. Har I et tal? Nej, 3. Ja, vi har et tal. 2. Fuck, altså. Desværre. Bro, folk er jo heldige. Jeg er med til en video. Ja, 100%. Okay, hvor du kan vinde let gear 1 til 5. Ja, okay. Vi tænker lige på et tal fra 1 til 5. Ja. Et tal fra 1 til 5. Ja. Og vi har... Du siger bare et tal mellem 1 og 5. Nu? Ja. Jeg siger... Jeg siger 2. Fuck. Den var der ikke, desværre. Okay. Nå, jeg har ikke været snak. Nej, jeg skal nok snakke for ham. Jeg sidder i kort, men jeg skal nok snakke for ham. Okay. Vi tænker lige på et tal. 2. Okay, du. Vi har et på et tal. Ja, og han siger 2. Okay, må jeg ikke engang. Okay, kom. Kom her nu. Jeg går lige væk. Bare giv det til ormen. Mange tak. Det var så let, drenge. Bare slash broen. Fordi der er nok nogen, der camper. Der skiller. Hallo, Pigeon. Jeg ved, om Hallo? Pigeon. Vil du gerne være med til en video? Ja, det vil jeg gerne. Okay, Jeg kan ikke køre dem, prøv lige vent. prøv at han skulle lige lukke. Hvad siger I? Han kunne ikke høre jer. Nå, du kan være med til en video, hvor du kan vinde let gear. 1 til 5. Åh, let gear? Så kan du vinde let gear, ja. Okay, Har jeg fået- Så det er bare 1 til 5. Vand fra Levemod. Okay, jeg siger 3. Nej, vent lige. Vi skal lige tænke på et tal. Nej, hvad Okay. tænker vi på? 3. Nej, vi tænker på 5. Det har vi ikke haft. Mm. Okay, vi har et tal nu. Okay. Det er 4. Nej, desværre, det var 5. Du skal bare sige tal mellem 1 og 5. Vi tænker lige på et tal 2 sekunder. 2. Nej, 1. Nej, 1. Okay, vi har et tal nu. Mere bare. 2. Sit tal. Det Det var fandme tæt på. Mand, Dags. vil du gerne være med til en YouTube-video? Lever. Hvad siger du? Vil du gerne være med i en YouTube-video? Hvad skal det gå ud på? Du kan vinde let gear. Og i, Voice crack. så vil jeg godt være med. Okay, det er 1 til 5. Vi tænker lige på et tal. Nej, hvad er det? Skal vi tænke på et tal, eller hvad? Nej, vi tænker på et tal. Sikke mig, Batman! Du skal gætte et tal, og så hvis du gætter rigtigt, så får du et gear. Ja. Det er mig, ja.
Vi har et, ikke? Et. Vi har ting på tal, så skal du bare gætte. 2. Fuck. Forkert. Det var et. Den var... Vi tænker lige på tal. 2 sekunder. Tallet 3. Tallet 3. Et. Okay, vi har... Vi har ting på Jeg tal. tager tallet 3. Det var... Det var forkert. Jeg tager... Vi tænker lige på et Et. tal, mig og ham der er ETXG. Fuck. Okay, Neo, vi gætter på 4. Fuck, hvor er I Nej, uenige. 4. Okay, vi har et tal nu. Okay, jeg gætter på 4. Okay, du vandt. Det er rigtigt. Kom. Kom. Han er lige inde og give til et bislæggear. Bulle, Kriger, fax. Hallo? vil du gerne være med i en video? Kriger. 100. Any day. Okay, jeg tror godt, du kender, hvad den når... Ja. Det er 1-5, og så kan du vinde lidt gear. Jeg tænker lige på et tal. 1-5 og lidt gear. Ja, så kan du vinde lidt gear. Det lyder for make up. Okay, jeg tænker lige på et tal. Nej, Ja. jeg tager 3. Okay, jeg har et nu. Det er 4. Det var desværre 3. Okay, Ja, undskyld. 1-5, og du skal vinde lidt gear. Okay, har I tænkt på at tælle? Vi tænker lige. Wow. Nævn hvad? 5. 3. 3. Nej, Neo, ikke 3. Okay, har I tænkt? Ja. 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 Okay, det er 3. Ja, det var også det, jeg tænkte nemlig. Og så døde han. Så... Hvad hedder det? Han vandt det. Hallo, Du plejer Mads. drop. Du Ja. vandt måske. Du vandt næsten, jeg giver dig det. Ja, hvornår bliver det her postet på... Jo, Karl. Ja, hvad så? Vil du gerne være med i en YouTube-video? Altid. Hvor du kan vinde lidt gear, men det er bare sådan en virkelig dårlig duker, fordi vi har... Ja. Ja, det er sådan alt på det. Så det er fint. du må få 1-3, nu når det er så dårligt ud. Ja. Så det er 1-3. Kom lige nu. Nå, okay, vi tænker lige på det. Neo. Yes. Det er mellem 3 til 2. Okay. Okay, vi har et tal nu. Yes. Er sådan 1 til 10 eller 1 til 3. 1 til 3, kan vi sige 2,5? Nej, der er ikke noget held. 1 til 3. Nå, shit man, så siger vi 2. Ja, okay, Ja, du det er vandt. Vi skal korrekt. lige over en anden selv. Jeg ved ikke, hvor meget det er.